Vi har lige kørt lidt over en time. Jeg er så glad lige nu. Det hedder dig, hvidløg. Så vi ankommer til Maya Bay. Hej. Så er vi cirka halvvejs på turen. Hvor jeg lige kunne få en iskaffe. Så vi ankommer til den sidste ø. Vi har fået Pad Thai. Så nu får jeg bare sygt meget hvidløg. Det gør mig så glad. Good morning. Vi har lige kørt lidt over en time i bil ud til det her punkt. Fordi vi i dag har bestilt en tur med Get Your Guide, hvor vi skal rundt på Fifi-øerne. Vi skal også på Maya Island, og så skal vi snorkle og bare se en masse smukke øer. Vi skal også på Monkey Beach, hvor der skulle være aber rundt frit over det hele, og det glæder mig sindssygt meget til. Lige nu sidder vi egentlig bare smags ind i solcreme og har lige fået noget kaffe og morgenmad, som vi har med i turen. Bortset fra iskaffe, det hørte ikke med. Skal have købt hellere iskaffe end varm kaffe lige nu. Og så skal vi ellers bare ud på en eventyrlig dag i dag. Så har vi fået et foredrag, så vi ved præcis, hvad der skal ske. Og i og med, at vi skal ud dykke i koraller og... Hvad var det? Søpindsvin? Var det ikke det, det var? Ja, der er søpindsvin, ja. I koraller. Så har vi altså lige købt nogle sko her, som de anbefaler. Så nu går vi afsted med speedbåd. Det er spændende. Første dykkerspot, og vi er i sådan en long-tailed boat, som man kunne købe adgang til, så man kunne komme ud på nogle flere dykkerspots, og det har vi selvfølgelig gjort. Det kostede nemlig kun 300 baht, og det er små 60 kroner, så det er hele værd. Nu så jeg lige her, vi er på vej til en anden smuk lokation, tror jeg. Det er lidt svært at finde rundt i, fordi jeg forstår ikke så meget det, det siger, men har i hvert fald smuk. Efter endnu en dykketur, så er vi på vej til Maya Bay og Maya Beach. Og vi skal snart have frokost, hvilket jeg glæder mig sindssygt meget til, for jeg har ikke fundet noget mad endnu. Det var lidt sådan ubehageligt at dykke, fordi der var virkelig mange brandmænd, så vi dykkede kun i sådan 5-10 minutter, og så skulle jeg bare op. Det skulle jeg ikke nyde noget af. Så vi ankommer til Maya Bay og Maya Beach.
og her er mega smukt. Det er lidt ærgerligt, der er så mange mennesker, men det kunne man godt have set komme. Vi er her også, kan man sige. Så, men I skal lige se udsigten. Wow. 200 gik. Hej. Hej. Jeg synes bare lige, jeg kunne forstå noget der. Så vil vi nu stå der. Så er vi cirka halvvejs på turen, og er lige stoppet på nummer 2 ud af 3 øer. Og her er der altså frokostbuffet, og jeg er virkelig glad for jeg bliver omkommet sult og varme og alt imellem. Vi har fået pad thai og chicken wings. Dejlig mad. Dejlig koldt vand. Vi havde lige en halv times fritid, før vi skal ned på båden igen. Og derfor fandt vi lige en 7, der var heldigvis en lige ved siden af. Hvor jeg lige kunne få en iskaffe, og så fandt jeg lige 2 hårspænder, ligesom det jeg har i. Som jeg kan følge en dag, jeg elsker så meget. Jeg har fundet det i nogle andre farver også, så det er jeg rigtig glad for. Så nu er det egentlig bare tilbage på båden, og så mangler vi den sidste ø, før turen altså går hjem af, og vi er smadret. Jeg føler virkelig, at jeg er klar til at komme hjem. Jeg har det så varmt, og jeg er så træt. Så vi ankommer til den sidste ø, og jeg har fået mig en pina colada smoothie, og han har fået sig en lemon smoothie. Nu sidder vi bare og slapper af i sådan nogle liggestole ved stranden. Vi har fundet en plads i skyggen, mens vi sidder og nyder vores smoothies. Tilværelse igen. Jeg tror, jeg sov hele turen hjem fra øerne der i bussen. Vi er helt smadret. Vi var virkelig også tidligt op, fordi vi skulle allerede op kl. 7, og vi har altså ikke stået op så tidligt i lang tid. Så det var virkelig, virkelig hårdt, men det var det hele værd. Jeg var bare virkelig, virkelig træt. Så nu er vi lige kommet hjem. Vi har lige været lidt i poolen, bare lige for at køle lidt ned. Gå i bad, og nu går vi ud til vores motorcykel og kører ned til byen for at finde noget aftensmad. Vi er mega sultne, så vi skal egentlig bare ned og finde ud af, hvad vi har lyst til at spise. Og så egentlig bare sidde og slappe lidt af, fordi jeg er smadret. Er du smadret? Ja. Vi har fundet en italiensk restaurant, og jeg har det så fedt lige nu, fordi at da vi kommer hen, og jeg så carbonara på menuen, der kunne jeg bare mærke i hele min krop, at det vil jeg bare have. Og det sker så sjældent, fordi jeg har aldrig lyst til noget sådan. Så jeg craver carbonara, og det er bare det, jeg kan få, og det gør mig så lykkelig lige nu. Og så får jeg også bruschetta med hvidløg. Hun var fucking nice der, fordi jeg vil have bruschetta, men jeg ville også have garlic bread, så jeg spurgte, om jeg kunne få garlic på mit bruschetta i stedet for. Og så var hun sådan, ja, vil du, så bestilte jeg carbonara, så hun sagde, skal du også have ekstra hvidløg på det? Og så var jeg sådan, ja, selvfølgelig skal jeg det. Så nu får jeg bare sige mig hvidløg, at det gør mig så glad. Jeg elsker hvidløg. I know. Lev med det. Altså prøv at høre, helt ærligt, lev med det. Det gør jeg. Pisse ligeglad. Det hedder dig, hvidløg. I know. Åh, undskyld. Du skal have pizza? Yes. Jeg glæder mig til en kold cola. Det er virkelig et hyggeligt sted. Jeg ved ikke helt, hvad jeg får. Jeg får sådan litchi sodavand, men er det Fantas litchi? Altså, jeg ved det ikke, fordi hun sagde litchi. Er det ikke litchi? Det kan også være, at du får et eller lort. Så bestiller vi noget nyt, skat. Vi lever det ud. Ja, det er så kan I se, hvad det hedder, hvis I nogensinde er på Tongue Beach. Trattoria. De giver et eller andet. Nej. Nej, hvor lækkert. Yes. Oi. Han har fået sin pizza nu, og man kunne se ham så lave den frisk i en stenovn lige bagved. Det er jo virkelig, virkelig luksus. Men det der er så længere noget, det dufter vildt godt. Ja. Det er det ligner den bedste carbonara, jeg nogensinde har fået, fordi der er chunks of garlic. Ja, hvor lækkert, mand. Ej, mener du, jeg ikke har fået en gaffel? Det gider man ske. Nå, der. Det er en evig fight, vi har i vores forhold. Han spiser alt med en ske, jeg spiser alt med en gaffel. Og Thailand har givet mig ret, der ikke... Alt er bare med en ske. Ej, der er faktisk gaffel. Det er så lækkert. Jeg er så glad lige nu. Jeg er så glad.